ピカチュウ。Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Moon. Det her er det 20. afsnit. Vi har lige klaret endnu en trial, hvor vi har tisket en Totem Pokémon. Det var faktisk en småsvær trial, så det er det. Vi har også fået adgang til at kunne rejse med Charizard nu, så hvis vi havde lyst, så kan vi lige flyve rundt med ham. Det har vi ikke lige lyst til nu. Men en anden ting, jeg lige vil sige, som altid, husk at like den her video. Del den her Let's Play med dine venner, hvis der er nogen, du kender, som er interesseret i Pokémon. Fordi jeg vil være så glad, hvis at I gjorde det. Fordi jo flere, jo bedre. Og som altid, så efterlad nogle søde kommentarer nede i kommentarfeltet. Faktisk vil jeg gerne høre, hvad vi skal spørge om. Hvad er jeres yndlingslegendariske Pokémon? Jeg tror, min yndlingslegendariske Pokémon, det er Mewtwo, som også er en af mine absolut yndlingspokémon, og sådan generelt, så det er mega nice. Jeg tror, der er hende her, vi skulle snakke med, for at komme direkte igennem her. Åh, det er Firium Sets, og tak, og tillykke med, at du har klaret Kiavas trial, eller prøve, i så fald. Så kan vi komme i gang her, komme igennem. Så, her med dig, nu må du komme igennem. Kaptajn Mallows prøve er op, herop. Og så du skal gå igennem rute 8, og så vil du finde den, så vil du finde junglen. Fint, så vi skal afsted mod junglen nu. Tauros the Charge. Nu vil vi lige med her. Finder nogle nye områder her. Der er faktisk noget her, vi lige skal kigge på, tror jeg. Jeg kan huske. Oh, og der er forresten vores første stykke til Zygarde-kuben. Når du har fundet 10 af dem, så kan du få en Zygarde. En 10% Zygarde. Tina vil gerne tale med dig. Jeg har lige modtaget et signal fra din Zygarde-kube. Det er monster, som du har suget ind i din cube, er hvad vi kalder en Zygarde-celle. Og Zygarde-celle, og den der Zygarde-cube, jeg har givet dig, er en rede for celler og cores. Og din mission er at samle alle celler og cores. Men vi tales ved. Bon chance. Og det er fransk på held og lykke. Så vidt jeg forstår. Hvad laver de herinde? Vi er medlemmer af Aether Foundationen. Eller projektet. Vi arbejder med at konservere og tage særlige og passe på Pokémoner, der er kommet til skade fra slemme mennesker, såsom Team Skull. Slowpokes hale er nu helt groet tilbage, men Pokémon burde være ligesom familie. Team Skull kan ikke komme afsted med hvad hedder det? Ikke udfordring med kriminalitet som det her. Okay, så det er Aether Foundation, der sidder herinde. Okay. Jeg vil bare lige vise jer dem, fordi de har en vigtig rolle her senere i spillet. Hey, du der. Hvem har vi her? En total teknologinørd. Hey, han hedder Colrus. Undskyld mig. Jeg er en scientist. Hvad er nu det der på dansk? Jeg er en laboratorienørd. Jeg er en forsker. Mit navn er Colrus. Og mit tema for min forskning er at bringe det ultimative ud af dine Pokémon. Og det, der bringer det ultimative ud af dine Pokémon, er... Jeg tror på, det er båndet, som de deler med deres træner. Så på grund af det, så er min opmærksomhed draget mod trænere ligesom dig. Træner, som er bundet til deres Pokémon gennem kraften fra deres sætringe. Nu hvor jeg tænker over det, så har han aldrig spurgt om dit navn. Natalie er det. Jeg vil huske dit navn. Og for at fejre vores møde, så vil jeg give dig en TM. Så jeg har fået Flame Charge. Det er det angreb, som blev brugt en del lige før, faktisk. Hvis du er i stand til at bruge Flame Charge ordentligt, så vil du være i stand til at have store fede battler eller kampe med Totemer i den næste prøve. Den prøve, der foregår i junglen. Det med, ja, set power. Er det sande potentiale, som jeg søger? Er det større end Mega-ringen? Åbenbart er der flere øer på Alola, hvor der ikke findes nogen, og
Okay, åbenbart er der en ikke beboet ø, hvor der er Pokémoner, som hedder på et Pokepelago her i Alola. Og Alola er super fascinerende. Jeg tror på, at jeg vil blive i Alola for i et godt stykke tid. Nå, Natalie, jeg håber, jeg ser dig igen et andet, på et andet tidspunkt. Okay, men lige undskyld mig, men nogle af de der ting, de siger, det er sådan lidt retarderet over oversæt. Også fordi, at engelsk ordstilling er bare omvendt. Så nogle gange skal man egentlig læse en sætning, og så skal man vende den om. Det giver ingen mening. Okay, han er bare glad for, at han kan angribe os for højt opsted. Fint med dig, du. Rising Star Mikey. Hvad sender han ud? Bounsweet. Okay. Græstype Pokémon og alt muligt. Jeg har Freja her. Jeg ved ikke, om jeg har noget spændende til dig. Har vi noget, der egentlig overhovedet godt med den? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror intet af det her godt med den. Jeg tror, vi bliver nødt til at skifte til... Thomas skal stadig have nogle levels, så vi skifter lige til Thomas. Også fordi, at flying selvfølgelig er godt mod græs. For dem, der ved det. Men det er det. Så det er en nem måde lige at få noget snask på, tror jeg. Hvad delen var det? Evasiveness. Okay, det hjælper den ikke, tror jeg. Overhovedet. Den gør det bare, at det er sværere for hans egen Pokémon ikke at ramme. Altså, hvad skal du bruge det til, mester? Ikke noget, tror jeg. Er det endnu en græs-Pokémon, du han tager ud nu? Trumpeak, faktisk. Så det er den samme Pokémon, som vi har. Så synes jeg faktisk, at vi skal tage Lasse ud. Nej, ikke Lasse. Freja ud igen. Fordi den har sten. Og sten er godt mod flying, så hut jeg visker. Så lad os lige se. Kom så, Trumpeak. Kom så. Supersonic. Ej, lad være med det der. Lad være med at ramme dig selv. Okay, det var godt. Ja, yeah, okay, det er stadig effektivt. Det var ret effektivt, faktisk. Og den der dårlige stenangreb her. Jeg bruger en roost, og jeg er confused. Det er altså ikke fan af. Det irriterer mig også grænseløst i det her spil, at der ikke er noget, der altså kurerer confusion, som ikke er en full heal. Så altså, jeg er ret sikker på, at det kun er en full heal, der fjerner det, og det er faktisk lidt irriterende, synes jeg. Det må de godt lige fikse. Jeg vil have lov til at kurere min confusion. Åh, det er godt. Vi fik lige brugt nogle Pokémon i den her kamp, som vi ikke bruger så tit, så det er godt. Jeg håber lidt, vi får lidt nemmere ved den næste kamp nu, hvor at vi rent faktisk har en ild-Pokémon, som er vildt god. Og vi har også Trumpeak, som også er sej. Så Thomas og Jan, de bliver mine go-to guys i den næste kamp. Det er utroligt, så mange der står deroppe og chiller. Okay, Rising Star Mikey. Så Freja er afsted med dig. Okay, Milk Tank er aldrig helt sjov at kæmpe mod. De har sygt meget liv, og de kan heale sig selv. Så lige før jeg skulle... Han biter ikke så sjovt. Det er et angreb, der først rammer næste runde. Hold op, den har meget liv. Men til gengæld så tror jeg, det er et normal angreb, og jeg tror, at jeg er lige rock. Så det, forhåbentlig så kommer det ikke til at give så meget skade. Det var lige før, jeg bare skulle kaste sand i hovedet på den, så den heller ikke ramte. Men nu prøver vi at blive ved med det her. Wow. Det hjalp ikke så meget, som jeg troede. Skifter lige Pokémon her. Den har et eller andet fighting-angreb. Ja, den har nemlig. Jeg tror, det er super effektiv mod den. Okay. Stomp. Nej. Ouch. Jeg håber i hvert fald, det virker. Den er hurtigere. Er den seriøst hurtigere? Det er en ko. Og det er en fugl. Defense fell. Jamen, vi skifter da bare Pokémoner hele tiden, så. Jeg tror også, vi er ved at være ved et Pokécenter, faktisk. En lille smule mere, Jan. Ja. Det er sådan lidt, Jan.
Hvor meget healer den selv? Okay. Fire Fang. Giv den gas, Janne, mand. Ja, der er både en chance for en flincher og burn. Det er ret vildt, faktisk. Sådan en dobbelt op på ting, der kan blive ramt, den kan blive ramt af. Au! Det er simpelthen super effektivt. Hvad den var det? Er det der også sten, eller hvad er det? Og den er nede. Fantastisk. Mega irriterende Pokémon. Den og sådan noget som Chansey. Sygt irriterende. Oh, Rock Tomb. Det kan vi rent faktisk godt bruge. Det giver hvad? 60-95. Og hvad er Rock Throw? Det er 50-90. Så det er på alle måder et bedre angreb. Men jeg kan ikke så godt lide Howl. Ej, Howl kommer vi ikke til at bruge. Så jeg vil hellere gemme Sand Attack. Jeg synes Sand Attack har en ret stor gevinst mod Pokémon, og som bare giver alt for meget skade. Så kan man nogle gange kaste dem ind for lige at få lowet deres accuracy, så man kan overleve lidt længere med nogle af de andre Pokémoner, som jeg nok så, jeg prøvede på det tidligere. Det gider jeg sgu ikke. Keep old moves. Det er faktisk ret ondt, hvis man bruger double team, eller hvad det hedder, var det ikke det der hedder? Og får sin evasiveness op, og har brugt sand attack på modstanders Pokémon, og så kan de bare ikke ramme noget som helst. Det er ret voldsomt. Ind og få healet vores Pokémon op, det har vi brug for. Og som I kan se nede på kortet, så er vi ved at være i nærheden af den jungle, hvor vi skal ind, og så klare den næste trial. Eller næste prøve, som det hedder. Sted med os. Det er sjovt, det her motel, som er herovre, ikke? Det er ret vigtigt senere i spillet. Jeg tror faktisk, man kan gå ind, og så Gladion herinde. Synes jeg, jeg kan huske. Ja, det er han faktisk. Ud med dig. Okay, mester. Men det der rum, det andet, det er faktisk ret vigtigt. Men hvis vi løber herned. Og herover. Så kan vi komme i gang med den ene af de næste trials, og det er jeg glad for. Ho, vi skal også sætte det der Fire Room set på min Pokémon. Det tror jeg, vi får brug for. Health item, use gift. Og hvor har vi den henne? Den har vi der. Fire Room set. Fedt. Så nu er vi klar med den. Den kan simpelthen også bruge normal MC, det sæt, det vidste jeg faktisk ikke. Nå, det er også lige meget. Vi kommer til at bruge ild, fordi det er rimelig meget sådan et sted. Okay, hvem har vi her? Malo siger, tak fordi du kom forbi. Velkommen til den her jungle, og det her, det er prøven. Det er prøven, det sted, hvor man laver den her prøve. For mig, Malo, eller min prøve i hvert fald. Jeg vidste første gang, jeg så dit team. Du vælger kun de fineste ingredienser, og det er derfor, at jeg skal have dig til at hjælpe mig. Jeg mener, det er derfor, du skal prøve min prøve. Du er den, der skal finde den skinnende sten. Du er den, der fik den skinnende sten direkte fra Tapu Koko. Er du ikke? Du er totalt klar til det her. Duften af jungle. Jeg kan fortælle dig, at i dag specielle ting bliver... Det er fordi, hun vil have os til at lave noget mad her. Og finde nogle ingredienser. Ja, det må være min personlige specialitet. Mallow speciale. Du kommer til at hjælpe mig med at finde 4 ingredienser. Jeg bliver nødt til at have fat i et Mago Berry, en Tiny Mushroom, en genoplevelses herb og et Miracle Seed. Ja, ting. Jeg gider ikke lige oversætte det. Og afsted med dig. Jeg har lige givet dig en taske, så du kan holde alle ingredienserne under den her prøve. Fedt. Afsted med os. Hvis du propper ingredienserne i din egen taske, så bliver de mixet op med alt det andet, ikke? Så imens du leder efter ingredienser, så er jeg sikker på, at du har brug for Starklands hjælp. Så det er alligevel ting, du skal finde, som du ikke kan se. Så husk, hvad jeg har fortalt dig ved farmen, ikke? Du skal bare trykke B for at bruge hans search. Okay, en gang til. Der er 4 ting, du skal finde til mig til at gennemføre den her prøve. Bla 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 bla. Fik du det? Okay, og så ind i Lost Jungle, ind i junglen med dig. Det er tid til Malos prøve begynder.
Så, nu begynder prøven. Vi skal lede efter nogle ting ind i junglen. Nu må se, hvor mange vi kan nå at finde. Så først skal vi have stavkland frem. Og så har vi lige en anden ting. Jeg tror, at netop fordi vi leger i junglen, så gider jeg altså ikke at have Freja først. Vi skal lige level Thomas lidt mere op. Han er level 23, han kan godt bruge et par levels mere. Og jeg synes, jeg kan huske, at der er noget lige herovre. Sådan, der er nogle mushrooms her. Okay, jeg fik dem. Det var den første ingrediens. Og så var der den store mushroom som angreb. Så jeg ved, at hver gang du finder en ny ting, så kommer der altså en ny... så kommer der altså en Pokémon, der angriber dig. Wow! Jeg tror faktisk, den er måske lidt tough, den er. Okay, pluk. Mega meget. Jeg tror, den er mega græs, den der. Au. Den bruger mega drain. Okay, jeg tror ikke, den får meget ud af det. Ikke særlig effektiv. Nej, det ryger den nedad til. Fint. Det klarer vi godt, det her. Pluk. Jeg gad godt at have den der. Det kunne være, man have fanget den. Nå, jeg kan ikke fange nogen Pokémon af det her område, før jeg har gennemført prøven. Det er sådan, det hænger sammen. Det er mega irriterende. Så alle de der ting, vi møder, dem kan vi ikke... den kan vi ikke prøve. Eller, den kan vi ikke fange. Fury Attack. Jeg er ikke super fan af det der angreb overhovedet. Jeg vil hellere have det, jeg har i forvejen. Sådan. Så jeg lærte ikke Fury Attack. Det er bare et angreb, hvor du har en chance for at angribe 1-5 gange. Men jeg synes, det er noget lort. Refresh, hvad gør det? Poison Burner Paralysis, det er mærkeligt, og det vil jeg egentlig ikke bruge, fordi så vil man bruge en item i stedet for. Ja, vi keeper også old moves der. Det er dumt at miss bruge et move på det. Hey, det er mig, Mallow. En lille svamp, det er dejligt. Der er en hemmelighed på, hvorfor de er så populære hos nogle mennesker. Du bliver nødt til at finde ud af, hvad det er. Og der er stadig tre ingredienser tilbage, så bliver så at du bliver så kigge mere efter. Sådan noget. Jeg læste ikke lige det sidste. Men jeg synes næsten ikke, at det er sådan noget et nærmest i hvert område. Ja, der er i hvert fald noget her i nærheden. Kan vi finde den? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Herovre. Der er vist noget, der hopper ned ud af træet og angriber os. Hvad er det? Jo! Jeg troede faktisk ikke, den var i den her version af spillet. Eller var i emnen. Hvad, kan du ikke one-shot den der? What? Jo, det kunne den godt. Hold da det. Det var ret vildt. Okay, så har vi mødt den, så ved vi også, hvad dens svaghed er. Oh, her har vi den SP-attack. Nå, XP-attack. Det var ikke noget, vi skulle bruge til. Oh, der er mere her. Der er et megabær på jorden. Okay, det var vist den anden ingrediens. Hey, det er mig, Mallow. Og tillykke med at finde megabæret. Jo større og mere mærkeligt og twisted megabær er, jo sødere er den. Der er stadig to forskellige ingredienser tilbage, så du må lige lede lidt mere. Okay, fint. Er der egentlig en vej igennem noget her? Det var der ikke. Hvad er... Okay. Ej, hvor sjovt. Jeg tror, det er, fordi jeg kan tage billeder her. Er det ikke derfor, den siger pling-pling? Nå, det er også lige meget. Vi løber her igennem. Og så løber vi nordpå nu. Gennem buskaget. Så tror jeg også, der er et sted herinde. Det er okay. Oh. Der, hops, hopsen. Okay, der er noget mærkeligt. Det er en revival herb. No, it's not. Nej, det er bare noget normalt græs. Og så kommer der en Pokémon ud for at angribe os. Så vi troede lige, det var en ting, vi skulle bruge, men det var der overhovedet ikke. Kunne vi one-shot den her også, ja? Pluk er super effektiv. Ja, okay. I får totalt tæsk med Thomas. Thomas deler bare bank ud lige nu.
Ja, det er vildt nok. Petty Lille level up. Godt Petty Lille. Du kan overhovedet ikke bruges i den her sammensætning. Jo, det er faktisk lige før, at man lige kan bruge hende til at sætte ind, og så... Lead Seed. Fordi det giver skade lige meget, hvor meget... Så vidt jeg forstår, så er det ikke en ting, der giver skade alt efter, om det er græs eller super effektivt eller ej. Så det er hele tiden den samme slags skade. Så det er meget fedt. Okay, så vi fik Revival Herb, så hvad mangler vi? Mangler vi én ting til, tror jeg? En eller to ting mangler vi. Og det finder vi ud af. Thomas, han kan også godt lide teste den her. Kom så, Thomse. Lav lige en plug på ham der. Okay, Formantus ryger bare ned. De kan ikke stå imod, det kan de altså ikke. Perfekt, Thomas. Okay. Hey, det er mig, Mallow. Det er en fin genoplevelses her. Den bitre smag er nok til at chokere en Pokémon. Men det er derfor, vi vil bruge den, fordi den tilføjer dybde til smagen. Så der er kun én ingrediens tilbage, så du må komme tilbage ud og lede efter den. Okay, fedt. Okay, og med det, så tror jeg, vi stopper det her afsnit. Tusind tak, fordi I så med. I næste afsnit, så finder vi den sidste ingrediens, og så kæmper vi der mod den der totem-pokémon. Og så er vi vist også snart ved at være færdige på den her ø. Er vi ikke det? Det ved jeg ikke. Tre totem-pokémons, det er tre trials. Så må der være en kahuna tilbage. Det tror jeg i hvert fald. Tusind tak, fordi I så med. Efterlad likes, efterlad kommentarer, følg mig på Instagram, mød os på Discord, find os på Facebook, find os på alt muligt mærkeligt. Og ja, vi ses i næste afsnit. Hej! Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.